Hej, jeg hedder Alicia, og i denne video vil jeg uden undtagelse fortælle dig, hvad folk sporer om Keto Extreme Fit for forbrænderen. SA du ikke fortryder af kogebaiten. SA du kan forstå, hvordan du taber dig hurtigt, selv uden at træne. Jeg vil fortælle dig, hvis der er nogen fare ved at tage det. Jeg vil også tale om, hvad keto er, fordelene, ingredienserne, hvordan man bruger det, refusion, og bliv indtil slutningen af videoen, fordi der vil være mere reelle resultater som i begyndelsen af videoen, fra flere personer, der brugte Keto Extreme Fat Burner. Jeg vil også fortælle dig, hvor du kan kogebage, og i øvrigt en ekstremt vigtig advarsel. Flere mennesker, der ikke var opmærksomme, købte det forfalskede produkt og noget andet ankom i deres hjem, men dette tillæg sælges kun på den officielle hjemmeside, og for ikke at miste garantien, køb Keto Extreme Fit for forbrænder direkte på den officielle hjemmeside, i ingen anden e-handel, accepterer returnering og refusion. SA for at jeg hjælpe dig forlod jeg det officielle webstedslink her nedenfor i beskrivelsen af denne video. Hvis den ikke er på YouTube, SA klik på videoen, SA finder du den hurtigt i beskrivelsen. Nogle mennesker ønsker at tabe sig af en personlig grund, for at forberede sig til en vigtig begivenhed, for at ende i et personligt malakiersprog, men FA kan lide at træne og holde deres mund. Men at kunne lukke den størrelse jeans, have alt det tøj på, du har i dit lager, udover at du ikke har irriterende folk, der fortæller dig, at du tager mere og mere på i vagt, det er at have selvværd. Det, du allerhelst ønsker, er at tabe dig, men hvad de færreste tror er, at en overvægtig person udløser store problemer som diabetes, forhøjet kolesterol, hjertesygdomme og forhøjet blodtryk, og endda døden. Det er derfor, at tabe sig er SA vigtigt. Keto Extreme Fat Burner har ændret tusindvis af mennesker rundt om i verden. Flere og flere mennesker taber sig og andre hurtigt deres krop, og med mere energi til at dyrke fysiske aktiviteter, hvilket gør folk mindre stillesiddende og mere aktive til at gøre ting hjemmefra, passe og lege med deres børn for eksempel. For bedre at forstå, hvorfor du bor kogebage Keto Extreme Fit for forbrænder, skal du først vide, hvad keto er. Keto er når kroppen er i en tilstand af ketose, er det primært at forbrænde fedt til energi, hvilket kan føre til en reduktion af kropsfedt. Typisk vil kroppen først forbrænde kulhydrater, da mad har enorme mængder kulhydrater og er en let tilgængelig energikilde. Keto Extreme Fat Burner vil udløse ketose ved at sende signaler til din hjerne om direkte at forbrænde fedt, som er den ideelle energikilde. Også at være i ketose kan reducere appetitten og øge følelsen af mæthed. Det er 100% naturligt. Ingredienser inkluderer ablicederike, BHP, koffein, Garcinia cambogia og grøn teekstrakt. Alle disse ingredienser arbejder sammen for at forbedre immunitetsstyrke og stofskifteniveau. Jeg hjælper med madfordøjelsen, kontrollerer sult og kost. Jeg hjælper med at kontrollere blodtryk, kolesterol og sukkerniveauer og fremmer ketoseniveauet i din krop. Hver flaske leveres med 60 kapsler, nok til en 30 dages forsyning. Du behøver kun at tage 2 kapsler en gang om dagen med et glas vand. Derfor, når du kommer ind på den officielle hjemmeside lige under beskrivelsen af denne video, vil du se, at du har 30 dages garanti direkte fra leverandøren. Flere mennesker fra hele verden har tabt sig, og det virkede. Hvis du tager det, det vil også virke. Se, folk taler om, hvor meget de har tabt sig, og hvad det ejrede for dem. Disse kommentarer blev taget direkte fra den officielle hjemmeside. Disse mennesker fik helt sikkert deres liv forvandlet. Folk, der tabte 20 pounds per 30 dage uden at miste deres helbred. Folk, der havde en for- og eftertransformation. Resultater direkte på maven. Overskud fedt smeltet. Fjernet under armen. Ansigtet tyndere. Vejtab har helt sikkert forbedret fysisk sundhed. Øget energi og velære. Foruden store selvværd og selvtillid. Verdensomspændende salg. Og for at jeg hjælpe dig, efterlader jeg linket med en super rabat på den officielle hjemmeside, lige under beskrivelsen af denne video, og kampagnen er på den sidste batch. Spil ikke tid og sundhed. Pas på nu og lop for at se den forste formel rabat keto gummis, haber jeg hjalp med denne fulde video.